Det var en. Ja, okay, han sætter på. Hvad? Hold kæft, for eksempel. Ja. Rap. Bæk. 7. 8. Høj. 9. Se, hvor lækkert. 9. Ja. 13. 13. 14. Hvor er du lækker. nej. 17. Det er fordi, de ligger halvt nede i spidsrøret. 19. 20. Så er ikke noget stå. Hvad er noget til nu? 22. Nej, hvor er du lækker. 23. Det er kun noget sjovt. Han kan 20, det er 20 Prøv lige at beholde din filmer du dem? You need to swallow. Prøv lige film igen. Tag ned. Prøv at filme igen. Skal jeg stoppe filmen nu, Frederik? Betyder det ja eller nej? Hvad? Okay.